Hola, mi casa Jacopo Ludizolo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og så videre. Men Jacob, kan du ikke prøve at sige sådan et eller andet med goddag, hvordan går det? Det er jo sådan noget, folk har brug for lige. Okay. Pablo Spaniol, si, no, will you please leave? Don't touch that. Denada betyder ikke pil ved den. Mucho foco in the bordello. Og husk, hvis jeg er en 11-12 år, så er det no til sangria cerveza. Det skal vi have klippet ud, det der, jeg lige sagde der til sidst. Og så faktisk det sjoveste, at jeg kom ned. Jeg var lidt sur på dem i starten, for jeg troede alle sammen, de gjorde nar af mig. Men de, sådan snakker de også. Prøv at høre, Jacob, du lesber. Det gør de jo ikke. Det er jo bare de lesber af helvede til. Jeg lesber sgu da ikke. Jeg er bare en meget lille tung streng. Okay, så nu efter jeg lavede sgu lige med en lille hår af en her. Kunne man så sige, Jacob, de tog du måske ud for at gå rundt og bedælle, kan I flyt? Where do you come from? No. Buenos dias. Muy bien. Hola, det er hej. Farvel, det er det omvendte. Så det er faktisk allo. Senor, det betyder det samme som i Danmark. Det er bare en gammel dame. Jacob, du dit solo, please se mit program. Shit. Så er der dømt pause, ikke også? Jeg skal simpelthen op og lave pølse. Skal tisse. Op og nys. Stop og filmo. Please, oh.